Hvad så, Aalborg? Er I klar, så lad mig høre sig klar? Klar! Hej. Og velkommen til. Mit navn er Dennis Buchleiter, og jeg har den kæmpe store fornøjelse, det er at præsentere det her show for jer. Og det har jeg simpelthen fået lov til, fordi jeg er den største Neon-fan i det her lokale. Anden største. Tredje. Vi kan slå os om det i pausen. Vi finder ud af det. Er der nogen store Neon-fans i lokalet? Hvor er det dejligt. Det vigtigste at få sagt, inden at vi går i gang, det er sådan set bare tak. Tak fordi I kom. Tak fordi I kom ud og støtter live-kulturen. Og ikke bare sidder derhjemme i jeres ledersofaer med jeres iPhone, så bliver mere og mere bange for de dårlige nyheder, der bare bliver ved med at tække ind. Tak fordi I kommer og dufter til hinanden, kigger på hinanden, og vigtigst af alt, lad os underholde jer. Tusind tak for det. Vi er født til at være live. Sådan er det! Vi er født til at være live! Udløst, hudløst, ærligt. Så hvis du går og føler dig besværlig, hvis du går og synes, at livet det er 100% ubærligt, eller hvis du bare er stor neon-fan, der egentlig ikke er ked af noget særligt, så er det her show dedikeret til dig. Og til alle dem, der nogensinde har sendt sig selv uden for døren, fordi der bare er mere gang i den der serie. Der findes projektiler, der bare ikke kan vente et sekund med at komme ud af pistolen. Så det er det til alle dem, der ikke kunne sidde stille på stolen i skolen, og som kun læste de mærkelige bøger i reolen. Til dem, der har ligget på bunden af en container og fisket efter det daglige brød, og på den måde brød ud af systemet. Til dem, der ikke kan se problemet. Til dem, der har det for vildt. Og til dem, der ved, at intet smil er spildt. Til dem, der ved, at selv hvis alle surmulede under tvang, selv hvis alverdens tang skyllede op på vores strand, selv hvis man tog alverdens mørke på en gang, ville det ikke kunne skærme skæret i en gal mands pære. Det handler om at flamme op, ikke om at tone ned. Det handler om at fyre en fed pointe af. Som alle kan se, vitamin til dem, der foretrækker at være live, frem for at blive derhjemme i sin stue og like, for vi er taget ud for at lege, ikke? Mine damer og herrer, den her aften er beviset på, at man kan samle sig selv, selv når det hele er gået i tu. Ærede publikum, det her er manden, de kaldte Neon, og show starter nu. Mine damer og herrer, tag rigtig godt imod manden, der staves med dobbelt O, men han er fra dobbelt A. Niels Roos! Tusind tak. Tak skal jeg give lige en kæmpe fucking hånd til Dennis Buchleitner, Danmarks bedste poetry slammer. Sådan der. Jamen god aften og velkommen. Velkommen til mit show. Mit navn det er Niels Roos, og jeg er manden, der var inde i nieren. Og det her, det er jo et show, der handler om mig. Mig. Det er mit yndlingsemne, det kan jeg lige så godt sige med det samme. Vi skal høre nogle sange i dag, nogle gamle sange og nogle nye sange, og så skal vi høre en masse historier om min tid på toppen af hitlisterne og forrest i baren. Så det skal blive rigtig hyggeligt, det lover jeg. Sådan en historie, den skal man jo starte, hvor historier starter. Så lad os fucking gøre det. Jeg er født og opvokset lige her i Aalborg. Tak skal jeg. Og det er en by, der har været med til at forme mig, gøre mig til den person, som jeg er i dag. En by, der altid har betydet meget for mig, og derfor skrev jeg også meget tidligt i min karriere en sang om den. Og den skal vi spille nu. Så er den ligesom af vejen. Og så ved I, hvad fuck det er, I er gået ind til. Det her, det er en sang, der hedder Double A. Hvor jeg kommer fra, det tror jeg ikke. Jeg klæder mig stadig væk sødøst i Aalborg. På hver fucking blok kender jeg nogen.
Jeg tager stadigvæk sexarm til anestation. Du kan finde mig på connect samme fucking Dr. P. Jeg kører stadigvæk lidt business sammen med dig. Og alle støderne i Norden, de spændte ham hele vejen fra Nørrenorten ud til Sværenstrøm. Hvad der er det sted, hvor vejret er klar. Nu dukker rafler om en fader på mærmen. Og det er det bedste fucking sted i min turplan. Så skal pappa trykke den af med mig og band. Hey homie, du ved godt, jeg er nede for alt. Du har altid haft min ryg, når pisse gør. Til alle drengene derom, til vi ses igen. Hold det fucking ned og smadre hele pisset af. Double A, hvor alle mine dreng, de er nede for alt. Hvor jeg hører hjem til min datter. Hvor vi slår tilbage, før vi når at falde. Indtil jeg hører den anden side kan. Mit liv, min død, mit double A. Jeg holder fucking ild i pisset indtil dommedag. Tag mig hjem til blokken, hjem og hæng med flokken. Der hvor boksen pumper heftig, når du tænder for den. Der hvor Daniel ruller op i galan. Og Stampe og Øster, de venter i bar. Og Steffen, gamle dreng, du sikkert tager på druk igen. Hvis der stadig er nogle steder, de vil lukke dig ind. Hey homie, når du ser ham, hils Dave. Husk os og hils hele Vestmagers læg. Fucking double A, jeg kommer snart tilbage. Har bare lige et par ting, jeg skal tage mig af. Double A, hvor alt min dreng, de er nede for at have. Jeg hører hjem til min data. Vi slår tilbage, før vi når at falde. Indtil jeg hører den anden side kalde. Det er Nordens Paris, hvor alle står og har det sjovt. Sted for party crashing og garager. Vi har vores egen lov, så fuck den pæn facade. Alle mine homies er gerne tænd igen. Det er ikke for sjov, jo, det her, det er nær at sige. Mig og Jugs, hvor vi tænker på jer hver dag. I ved en stad og ikke kan glemme dem, der sidder ind. Johnny, hold din hoved op til du fri mand igen. Double A for alt, min dreng, de er ned for alt. Jeg hører hjem til min data. Slår tilbage, før vi når at falde. Indtil jeg hører den anden side kald. Double A for alt, min dreng, de er ned for alt. Jeg hører hjem til min data. Vi slår tilbage, før vi når at falde. Indtil jeg hører den anden side kald. Tusind tak. Skål. Ja, det bliver ikke vildere end det, det kan lige så godt afsløre. Så kedelig er jeg nu til dags, jo. Nå, så er vi kraftedeme i gang, ikke? Så lad os fortsætte historien. Jeg var lidt af en ballademager, da jeg voksede op i Aalborg. Det er nok ikke rigtig nogen hemmelighed. Jeg kunne godt lide at stjæle ting og ryge ting og drikke ting og slå på ting. Sådan noget der. Jeg kunne heldigvis også godt lide at rap. Det var jeg heldigvis også god til. Og desværre også god til nogle af de andre ting. Men jeg var også god til at rap.
Så det blev jeg ved med, og jeg fangede opmærksomheden fra en anden aalborgensisk rapper, en fyr, der hedder Johnny Hefti. Ja, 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 ja. Det kan godt være, der er nogen af jer, der kender ham. Og mig og Johnny, vi begyndte at lave musik sammen, og Johnny, han tog mig med på turné. Og første gang, jeg kom ud og turnere og kom ud og spille med min rapmusik, det var da jeg tog rundt med Johnny tilbage i slutningen af 90'erne og starten af 0'erne. Jeg har spillet rigtig mange koncerter med Johnny Hefti. Og det var faktisk lidt svært at vælge en historie fra en af de koncerter, og så alligevel, så var det ikke så svært. Den historie, jeg vil gerne dele med jer nu, det er altså nogle historier, dem er man nødt til at stå op og fortælle. Det giver mening lige om lidt. Og det her, det er en af dem. Og derfor skulle vi lave sådan et skift sådan, og jeg ville gerne have haft sådan en mikrofon, der kom ned fra loftet. Men det var der ikke til i budgettet. Så derfor så blev det i stedet for til den her elegante overgang. Det gik meget godt, ikke? Ikke meget godt. Okay, jamen mig og Johnny Hefti, vi skulle ud og spille job. Og det er stadig i Jylland. Og jeg kan ærligt talt ikke huske, hvor det var. Så lad os sige, det var Herning. Ja, det bliver ikke mere jysk end Herning, vel? Så vi var i Herning. Og når mig og Johnny, vi var ude og spille dengang, det var ikke noget, vi fik særlig mange penge for. Der var ikke nogen, der gad at betale os penge for at komme ud og spille dengang. Vi blev derimod som regel betalt i alkohol. Og noget af det, som mig og Johnny, vi var rigtig, rigtig gode til, det var at drikke alt alkoholen, før vi skulle optræde. Det fik vi også gjort den her pågældende aften. Vi blev virkelig, virkelig fulde. Især Johnny. Johnny, han blev fucking stiv. Han var allerede gammel dengang. Han blev hurtigt fuld. Johnny, han blev fucking stiv. Og da vi ser på scenen, det er sådan en scene, faktisk meget samme størrelse som den her. Men hele vejen rundt, i siden og bagtæppe, der hang sådan en rødt velurtæppe. Sådan en helt klassisk rødt velurtæppe. Og det skulle vi stå ude bagved, inden vi blev præsenteret. Der var ikke særlig meget plads. Der var lige sådan en halv meters penge derude, så vi stod sådan. Eller jeg stod sådan her, Johnny han stod sådan her. Og ham, der er konferencier den her aften, han er kæmpe Johnny Hefti-fan. Mega, så han er helt op at køre over, han skal præsentere Johnny Hefti. Så han står inde på scenen og siger, mine damer og herrer, nu kommer han hele vejen fra Aalborg. Giv en hånd til Johnny Hefti. Og lige da han siger det, så kigger Johnny på mig og siger, jeg skal brække mig. Og jeg står sådan lidt, det er satme ikke lige, hvad vi skal gøre ved, Johnny. Så har jeg et fadølskrus. Et fadølskrus, hvor der lige er sådan en lille bundchat tilbage. Så jeg tænker, hvad gør man ikke for en god makker? Så tømmer jeg den der chat, så giver jeg det der fadølskrus til Johnny Hefti. Og så siger han, Johnny Hefti! Ned i det der krus, og fylder det med bræk, lige til kanten. Jeg ved ikke, Johnny Hefti har en fucking menneskelig fadølsanlæg, da han brækker bare 33 centiliter. Værsgo. Så er det serveret. Og ham konferencieren, han begynder at stå derude og blive sådan lidt svedig i håndfladen, fordi der kommer ikke nogen Johnny Hefti frem, selvom han siger de magiske ord. Så han prøver igen sådan, okay, mine damer og herrer, vi prøver en gang til, så er jeg sikker, at han kommer. Mine damer og herrer, Johnny Hefti. Og da Johnny han hører det, der er det som om han sådan vågner op. Det er mig. Og så vader han ud på scenen og hæver den her krus bræk i stræk derom og siger, hvad så Herning? Jeg er kraftedet med sådan, vi fucking entrerede scenen i nullerne, mand. Heldigvis stiller han det fra sig. Svedigt, hvis han bare begyndte at stå og høvle af det. Mukken røv, mand. Han stiller det fra, og jeg får sådan lige stille. Yes, vi stiller lige dig derovre, lille ven. Så går showet i gang. Koncerten går i gang, og vi spiller, og det går fint. Så når vi til et sted i en af sangene, hvor Johnny Hefti, han rapper om at være en gorilla. Det er fordi mig og Johnny Hefti, vi begge to vokser op ude i Gu, som er en bydel her i Aalborg. Ja, yes, sådan. Gu, 12-5-10. Og så er Johnny fundet på det her med, at når man er for Gu, så er man en gorilla. Og han rapper i det her vers, der rapper han, for jeg er en gorilla. En gorilla. En gu. Rilla! Og så har Johnny Hefti fået den fede idé, at når han rapper det, så skal vi alle sammen hoppe rundt på scenen som gorillaer. Og hvis I skulle være i tvivl, så hopper en gorilla sådan her. Jeg er en gorilla. Og Johnny, han står sådan her over et sted på scenen. Jeg er en gorilla. Og så kigger han over på mig. Hey, gorilla. Og jeg står herover sådan.
Jeg er en gorilla, jeg er en gorilla. Og jeg kan godt se, Johnny, han står herovre sådan, gorilla. Jeg kan godt se hans højre fod. Den kommer fartroende tæt på kanten. Og jeg står herovre, jeg når lige at tænke, det går galt lige om lidt, det der. Og så går det galt. Så ryger Johnnys en fod ud over scenen, og det er sådan lige så høj scene, som den er sådan meters penge der. Og så ryger han ud over baglands, ud over. Og jeg siger ikke, der ikke kom nogen til vores koncerter dengang, men der er ikke nogen, der greb ham i hvert fald. Så Johnny, han smadrer ned på ryggen og knaller baghovedet ned i gulvet med sådan et smæld, så det overdøver fucking musikken. Og så står der bare og kører sådan en instrumental beat, mens jeg bare står og kigger ned. Fucking Johnny død, mand. Hvordan skal vi komme på skadestuen? Vi er alle sammen pissefulde. Hvem skal køre bilen, mand? Det er en eneste, jeg når at tænke, så slår Johnny øjnene op. Så sætter han sig op, så ruller han sig øjnene 2 gange rundt i hovedet. Så rejser han sig op ned blandt publikum og begynder at hoppe rundt. Jeg er en gorilla! Jeg er en gorilla! Og vi er længe forbi det stykke i sangen, hvor vi rapper om gorilla. Det er længe over. Men Johnny han står ned. Jeg er en gorilla! Jeg er en gorilla! Og så på et tidspunkt, så hopper han hen mod scenen, og så i sådan et fucking magisk gorilla-hop, så springer han tilbage op på scenen. Jeg er en gorilla! Jeg er en gorilla! Og spiller fucking showet færdigt, mand. Prøv at hånd på hjertet. Der var aldrig et kedeligt øjeblik, når man turnerede med Johnny Hefti. Det vil vi lige have. Jamen, det er så meget bedre end vodka. Som sagt, så var jeg lidt af en ballademager, da jeg voksede op i Aalborg. Og det begyndte ret hurtigt at afspejle sig i mine tekster. Jeg begyndte ret hurtigt at skrive sange om at være en ballademager. Og nogle år senere, der blev en af de sange også et ret stort hit. Så den synes jeg, vi skal synge nu. Og den går nogenlunde sådan her. Hvad vil du gøre nu? Hvor vil du nu vende hen? Du er blevet større nu. De dage kommer aldrig igen. Ja. En forvirret om knæk til samlingen, der forbandt de samme ting. Pæn baggrund, så I kaldte ham blind. 15 år syntes han var den slemste, når han fyrede op i pen og fik sin homie til at trimme sit hår. Knyttet næven, slog på tæven, altid aggressiv. Troede virkelig, der var fremtid. Et rakkerliv ville være som de store drenge scorer penge. Fuck det, der var ikke nogen voksne. Han så op til at begynde at holde sig til dem, der solgte E. Ignorant og voldelig og fucking stolt af det. Rykkede alle rundt og sagde, at han var whack. Hans lærer, han sagde, at han hørte for meget gangster rap. Dårlig for billeder, men tiden står stille, når man er pisset af, lever som ved dag sidste dag. De fleste sagde, at han var langt ud og fucket op. Hvad betyder det, når den næste band bliver cuttet op? Ligeglad, det fattede de fjols og ikke bad alle, der prøvede på at nå ham om at holde sig væk. Han var jo bare en lille olbergenser, prøvede på at holde det gangst uden at bibeholde ansvar. Havde deres de panser og autoriteter. Easy raseri var klar over de blæder. Han vidste pengene talte, og han vidste de løg til ham. Alt det var væk igen, når han røg så lam. Hvad vil du gøre nu? Hvor vil du nu vende hen? Du er blevet større nu. De dage kommer aldrig igen. Hvad vil du gøre nu? Hvor vil du nu vende hen? Der er ikke noget at gøre nu. De dage kommer aldrig. Han bad ikke om med ledenhed. Han bad jeg ikke om at give en skid. Han bad jeg ikke forstå ham eller nå. Han bad ikke om jeres hjælp. Han bad jeg ikke være en held. Han bad ikke om at være en del af jeres verden vel. Der er visse ting man aldrig glemmer. Og husk, selv de paranoid har rigtige fjender. Han var jo ikke en dårlig dreng, men så sprang, og han havde sådan en trang til at ryge og drikke året lang. Og smerten gennem både ham som et skudsår. Håbede han gik kult, når han skar sin egen pulsår. Men det kunne være det samme, nu havde hele verden ham og led under alt det, den selv lærte ham. Ville han ændre noget, hvis han kunne leve sit liv om? Det er tvivlsomt, det er det, der gør, at han kan skrive sådan. Selvom han er vokset op og blevet halvfed, viser blækken i hans krop, han er ned for altid. Hvad vil du gøre nu?
Hvor vil du nu vende hen? Du er blevet større nu. De dage kommer aldrig igen. Hvad vil du gøre nu? Hvor vil du nu vende hen? Der er ikke noget at gøre nu. De dage kommer aldrig igen. Hvad vil du gøre nu? Hvor vil du nu vende hen? Du er blevet større nu. De dage kommer aldrig igen. Hvad vil du gøre nu? Hvor vil du nu vende hen? Der er ikke noget at gøre nu. De dage kommer aldrig igen. Tusind tak. Ja, hvad fanden skete der så? jeg blev ved med at rap, og også ved med at drikke ting og ryge ting. Noget der. Jeg blev ved med at rap, og jeg ville rigtig gerne gøre noget ordentligt med det her musik. Så jeg flyttede til København. Jo, 2000 flyttede jeg fra Aalborg til København. Og i København lærte jeg en anden dansk rapper at kende. En fyr, I måske også kender, jeg ikke måske kender, jamen, han kommer fra Aarhus, han hedder Liam O'Connor, men han kalder sig for LOC. Ja, ja okay. Jamen, der var nogen, der kendte ham så. Mig og Liam begynder at lave musik sammen, og Liam tager mig også med på tur. Jeg bliver backup rapper for Liam. Og jeg kommer med på tur, og da jeg kommer med Liam på tur, det er første gang, jeg sådan kom på rigtig tur. For jeg rent faktisk lidt penge for at være afsted, og vi sover på fede hoteller, altså vi har en fed turbus, vi har en stor fed turbus i stedet for Johnny Hefties mors gamle bil, og fede hotelværelser i stedet for Johnny Hefties mors gamle bil, og altså, det er et step up, og jeg begynder at turnere med Liam sagt, og jeg kan huske en af de første gange, jeg er ude at spille med Liam, der skal vi spille i Viborg. Og vi bliver indlogeret på sådan et rigtig svedigt, altså så svedigt som et hotel kan blive i Viborg. Og vi får et værelse hver. Og inde på mit værelse, der er der sauna. Det er ikke, hvorfor Liam ikke fik det værelse. Men det fik jeg. Der var sauna. Og det er sådan, når man kommer ud på badeværelse, så var der sådan en glasdør, og så kunne man gå derhen, så var der en sauna derinde. Og vi tjekker ind, og vi går tager ned, hvor vi skal spille, tager ned og spiller showet. Og efter showet, så går vi på druk hele natten. Og kommer hjem til det her hotel klokken lort om morgenen. Og det er lige der, vi beslutter os for, nu skal vi i sauna. Nu skal der en prøve hos den sauna. Og det er midt om vinteren, så vi går ind i saunaen i vores kæmpe store dynejakker. Sætter os ned. Tænder for svinet. Der sker der ikke en skid. Der sker ikke noget, vi sidder og kigger sådan. Lige at man kigger på ham, så siger man, så er der ikke, hvad sker der? Jamen, det er sådan, prøv at, det er der mange, der griner. Men prøv at, det er sådan, Liam lyder, når han er fuld. Liam har ikke været fuld i 15 år eller sådan noget, så I må tage mit fucking ord for det. Sådan lyder han, når han er fuld. Eller sådan lød han. Altså, sådan siger, så går jeg ind og sker noget. Og jeg siger, nej. Jeg siger, fandme det heller ikke. Jeg siger Liam, jeg tror, han skulle putte vand på. Altså, det er sgu rigtig nok. Det har jeg da set i svømmeren. De står der, psst. Udover der kigger vi lidt rundt. Der er ikke noget vand herinde. Nej, der er ikke noget vand herinde. Det er der ikke. Ingen af os, der tænker over, lige om på den anden side af den glas, der er der en vandhane. Vi sidder sådan lidt. Hvad fanden skal vi gøre? Vi har ikke noget vand. Så siger jeg lige om, ja, den er. Og der vil jeg godt lige sige, jeg ved ikke, hvor man får fat i en flaske gammel dansk klokken 3 om natten i Viborg. Men lige om han hiver en flaske gammel dansk ud af inderlommen. Jeg siger, ja, nå. Så skal den, vi bruger. Altså, tømmer vi den der flaske gammel dansk over den der fucking sauna-ovn. Og jeg forventer, da den bliver tømt over, så forventer jeg, at jeg skal høre. Psst. Siger ikke noget. Siger bare glok, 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 glok. Drøber sådan lidt ned i bunden, så ned på gulvet. Sådan, oh. Sker der stadig ikke noget? Nej, der sker fandme stadig ikke noget. Man. Så er vi der lidt, og siger lige, så røg jeg går i seng. Tja. Fucking godt valg, homie. Det gør jeg også. Så må vi gå ned i morgen og klage over, at deres fucking lortesauna ikke virker.
Så jeg går ind lige om går ind på sit værelse, jeg går ind på mit værelse, tager tøjet og lægger mig i sengen, og så skal lige sige, at jeg er blevet fucking fuld. Altså også fordi jeg drak også lige lidt den der gamle dans, før vi begyndte. Stå tømt nu over, så jeg er blevet virkelig stiv, jeg er blevet sådan stiv, jeg ved den der, når man lægger sig i sengen, og så snor lortet bare rundt, mand, ikke? Det er både sengen og værelset, de snor hver sin vej. Og jeg prøver endda det der med sådan at lægge mig på maven med ansigtet ned i puden, sådan, ved. Man skal ligge sådan der, det hjælper ikke en skid, mand. Det snorer rundt, og det sidste så må jeg konstatere, jeg skal brække mig. Og så sidder jeg og tænker, er det nummer to historie, og det er nummer to historie om bræk? Ja, det er sådan, vi ruller her i aften. Så jeg siger, jeg skal brække mig. Og så går jeg ud på toilettet og begynder at brække mig. Og jeg ved nok, når man brækker sig, så brækker man. Og så trækker man vejret ind gennem næsen. Så jeg brækker mig. Jeg ved ikke, om I nogensinde har lugtet stik gammeldansk. Men sådan en saunaovn der, den skal åbenbart stå og varme op. Det er ikke bare ligesom brødrester, du bare tænder, og så begynder den bare varme. Det er sådan det. Det tager noget tid. Nu skal jeg da sige med lov for dig at komme i gang i dyret. Og så prøv sådan et stik gammel dans der. Det lugter så klamt, at man ikke engang kan overskue at stå og brække sig i lugten. Altså jeg står med mit ansigt sådan et stykke her fra mit eget bræk og tænker, hold kæft, det stinker, det der stik gammel dans der, mand. Lad mig ikke komme ud herfra. Så jeg spæner ud ind på værelset og skal finde et andet sted at brække mig. Og så over ved min seng, der er der et vindue, så løber der hen, åbner vinduet, brækker mod vinduet. Helt vildt meget. Jeg brækker mig, som jeg aldrig har brækket mig før. Hvor jeg behøver ikke engang række hovedet ud af vinduet. Jeg kan bare sådan stå inde og bare ud af vinduet i sådan en stråle. Lukker, lægger mig ned, lægger mig til at sove. Så næste morgen, eller formiddag, der bliver jeg vækket, at det banker på døren. Og så går ud og åbner, og så er det Laura, som er vores tourmanager på den her tour. Sød pige, der arbejder for, eller arbejdede for Virgin Records. Og hun blev sat til at passe på dyrene i den weekend der. Og hun havde fundet ud af, hvad der fik mig og Liams motorer til at snore. Så hun stod glad ude foran døren med sådan en hel pose fyldt op med sådan noget, fandt det, Bacardi Ice og Smirnoff Breezer der. Sådan der. Se, hvad jeg købte, ja. Nej, kom indenfor, Laura. Kom indenfor. Så hun kom ind, og jeg åbner en ice, så jeg begynder at sætte mig til at sidde og drikke der. Så siger hun, ej, Niels, ved du, hvad der er sket i nat? Nej, det ved jeg ikke, men det lyder da bestemt, som om det er noget, jeg rigtig gerne vil vide. Så fortæl. Så siger hun, der er kraftedme med en, der har brækket sig på vores bil. Nej! Nej, Laura! Det er, jeg er der allerede. I er der allerede. Jeg havde ikke regnet den ud endnu. Jeg sad, ej, det er der kraftedme med dig ikke, Laura. Hvor fanden parkerer man sin bil hen i Viborg, for at der kommer nogen og fucking brækker sig ud over den? Den holdt lige herude på hotellets parkeringsplads. Gjorde den det? Går hen og ruller gardineren for, står og kigger ud over hotellets parkeringsplads. Åbner vi vinduet, kigger ned, der er en fin tom plads. Og der er ikke nogen brækklat. Man siger, Laura, jeg tror kraftedme med det er mig, der har brækket sig ud over vores bil. Jeg vil ønske, at jeg kunne sige, at det var både første og sidste gang, jeg brækkede mig på min turbus. Det var det ikke. Det var den eneste gang, der var værd at fortælle om. Tusind tak. Nå, lad os spille noget mere musik. Den næste sang, det er en sang, som er en af mine personlige favoritter, og som jeg ved, der er også mange fans, der holder af, og som aldrig er blevet spillet live, fordi den aldrig rigtig lige blev single og sådan noget. Så det synes jeg fandme, at vi skal lave om på i aften. Så nu spiller vi den. Det er en sang, der hedder Jimmy og Maria. Maria blev forelsket i en fyr fra 8. En dreng, der hed Jimmy, en af dem, man ikke skulle fuck med. Han var alles værste fjende, men blev kæreste med hende, for når de var alene, var det en helt anden, hun lærte at kende. Han var jo sød og rar, ville altid hende det bedste, og smadrede dem, der kiggede på hende, hver gang de var til en fest. Og hun sad bag på hans knallert, når de kørte derfra, hørte bare, han sagde, han elskede hende gennem røg og larm. Så de voksede op og flyttede ind til byen sammen. Jimmy ramte på gaden, mens hun lå og holdte dynen varm. Hun ville jo egentlig gerne have været student, men Jimmy sagde bestemt, at hun skulle være derhjemme. Det måtte desværre være, nu havde hun heller ikke tid. Hun var blevet gravid, alt blev sat til sid.
Og så pludselig en dag kom han hjem til hende og sagde, at de aldrig skulle bekymre sig om penge igen. Han havde noget stort kørende, og det kunne ikke gå galt. Noget med en masse penge var alt han fik fortalt. Han lovede, at han nok skulle sørge for hende og deres børn. Han viskede stille til en, før han forsvandt ud af døren. Jeg kommer hjem igen, det bliver sikkert sent. Lad døren stå på klem, så jeg ved, hvor jeg skal hen. Jeg kommer hjem igen, det bliver sikkert sent. Lad døren stå på klem, og en længe hører du min stemme. Men Jimmy kom ikke hjem igen. I stedet for at komme politibetjent, væltede ind i hendes hjem, smadrede hele lejligheden, smed med alt der var i den, som man skulle tro han ejede den. Og så lige pludselig ringede telefonen. Det var Jimmy, der sad i detention på stationen, for de havde fucket op, og alting var gået galt. Nu stod han til 3 år, ude efter 2,5. Så nu gik Maria rundt derhjemme og ventede på ham, tænkte på ham hver gang hun hørte et bestemt nummer. Græd sig i søvn, begyndte at føle sig svag. Hvem gider holde fødselsdag i et besøgslokal? Hun sad der og hang med hovedet kigget ned i bordet. Hun havde så fucking meget at sige, men kunne ikke finde ord. Han tog hendes hånd og lagde den i sin, og han viskede til hende med en tår ned ad kinden. Jeg kommer hjem igen, det bliver sikkert sent, at døren står på klem, så jeg ved, hvor jeg skal hen. Jeg kommer hjem igen, det bliver sikkert sent, at døren står på klem, og en længe hører du min stemme. Men Jimmy kom ikke hjem igen. I stedet for at komme politibetjent stille ind i hendes hjem for at meddele hende, Jimmy han var død i nat, sådan klokken lidt i 5. Der var en anden fange, der sagde han havde stukket ham, så han havde fundet ham og stukket ham 8 gange. Hun kunne ikke tro sin øre, sang sammen i hoveddøren, begyndte at græde for sig selv, for hvad skulle hun gøre? Hvem skulle passe på hende, og hvem skulle holde hende tæt? Alt hun elskede her i verden, det var fucking væk. Han var kold, følte sig tom indeni, for nu var hun der ikke til at trøste ham at se. Jeg kommer hjem igen, det bliver sikkert sent. Lad døren stå på klem, så jeg ved, hvor jeg skal hen. Jeg kommer hjem igen, det bliver sikkert sent. Lad døren stå på klem, og en længe hører du mig. Jeg kommer hjem igen, det bliver sikkert sent. Lad døren stå på klem, så jeg ved, hvor jeg skal hen. Jeg kommer hjem igen, det bliver sikkert sent. Lad døren stå på klem, og en længe hører du min stemme. Ja. Så begyndte det at gå godt for Niller. Altså, det var da også gået fint nok indtil videre. Men nu begyndte det at gå rigtig godt. Jeg fik en pladekontrakt med et pladeskab. Det hedder Copenhagen Records. Sådan skal man sige det. Copenhagen Records. Og jeg udgav en plade, hedder Årgang 79, som som blev en meget stor succes og endte med at sælge næsten 30.000 eksemplarer. Ja, det var dengang, jeg købte CD'er, P.K. og ja, det kunne da godt. Ja, hvorfor ikke? Klapper hardcopies, mand. Det var tyder. Så blev jeg satan dansen, godt nok rapstjerne skader, men jeg var nok lov for. Og det var jeg god til. Det var jeg sgu god til. Jeg blev også rigtig, rigtig kendt. Det var jeg ikke særlig god til. Jeg var fandme dårlig til at være kendt. Jeg har ikke fundet ud af at opføre mig grimt på de rigtige tidspunkter, og pænt opførte jeg mig på de forkerte tidspunkter, så det var helt hovedet rundt i det. Det var noget værd noget. Jeg vil gerne fortælle en lille historie om lige i starten af mit gennembrud der. Det er en af de historier, hvor jeg skal opstå. Så vi laver lige det der vildt, vildt elegante skifte en gang til.
Ja, ja. Se, der sker det, når man lige pludselig sådan er en kendt rapper, så sker det, at man begynder at blive inviteret til alt muligt lort. Alle mulige VIP-fester, gala-premiere, alt muligt. Og jeg kom hver gang, for der var altid fri bar. Det er rigtigt. Prøv at sælge de der fucking gala-premiere ind i biografen. Der er fri bar. Jeg skulle da aldrig ind og se film. Jeg stod både i baren i 2 timer. Helt ærligt. Så begynder man også at blive inviteret til sådan fester. Kendte mennesker, der holder fester for andre kendte mennesker. Det er noget. Jeg blev inviteret til en fest hjemme hos en kendt dansk tv-vært. Lad os bare holde det med det. En kendt dansk tv-vært. Og det, til den her fest, der var alle mulige. For det første, så var der en helvedes masse stand-up-komikere. Og der var skuespillere. Og der var andre musikere. Og så var der en fandens masse mennesker fra P3. Og blandt andet en masse mennesker fra playlistudvalget på P3. Og lige den her uge, hvor den her fest var, det var den uge, hvor AA lå som ugens uundgåelige på P3. Og var halvdelen af playlistudvalget til den her fest. Så jeg tænkte, du må hellere opføre det lidt ordentligt, eller? Så kommer der en af mine venner hen til mig. En stand-up-komiker, som jeg kender. I kender ham også godt. Så lad os lade det blive ved det. Det tror jeg, han vil sætte pris på. En komiker, jeg kender, han kommer ind og siger, hey, hvad så, Niels? Skal vi ikke have nogle poppers? Skal vi ikke have nogle poppers? Jeg har nogle poppers. Lad os tage nogle poppers. Poppers, til jer, der ikke ved det. Poppers, det er et rusmiddel. Det er sådan en væske, som man... man sniffer den ikke. Altså, man får det som regel sådan en lille flaske, og så dufter man sådan til det. Så bliver man fuldstændig knækket hjemheden i en 20-30 sekunder. Og det kan man være på nogle tidspunkter i sit liv, hvor man synes, der er en, der godt kan lide poppers der, ikke? Det vil sige, der er stadig nogle steder, hvor poppers, det er the shit. Det var det også dengang, synes jeg i hvert fald. Så jeg siger, Dan, skal vi have nogle poppers? Så siger jeg, fuck, ja, vi skal have nogle poppers. Men hvor skal vi gøre det? Vi kan ikke bare stå og poppe den op her midt i det hele, altså. Så jeg kom, vi går ind på soveværelset. Ja, okay, helt sikkert, soveværelset. Vi går ind på soveværelset, og så begynder vi at, ja, poppe den op. Altså, vi står der. Og når man sådan har taget et del hits af den der, af de der poppers, når man har poppet den rigtig godt op, så begynder man at blive sådan rigtig svimmel og woozy og få sådan lidt gummiben, sådan man bliver sådan, hold da kæft, mand, jeg går nok helt poppe op. Og så tænker jeg sådan, ja, fandme poppe op, mand, jeg skal lige læne mig op af noget. Nej, der er en dejlig væg, jeg kan læne mig op af. Så læner jeg mig op væggen. Det var ikke en væg. Det var en dør. Sådan en stor dobbeltdør. Det er sådan en herskabslejlighed. En stor dobbeltdør, der åbnede den vej. Inde på den anden side af døren, der var stuen. Der var sådan et langt spisebord inde i stuen. En stor lejlighed. Langt spisebord. Der sad rigtig mange fra P3's playlist udvalgte. Jamen, I ved godt, til sådan en fucking abefest, det er altid de mest knastørre typer, der sætter sig ved det der fucking stuebord. Så sidder jeg bare her hele aftenen og drikker rødvin og indgår i spændende samtaler. Så de sad der, hele fucking banden ved det der bord, og så læner Niller sig op af den der dør, og døren den åbner sig. Og så falder jeg baglæns ind i det der lokale, og hvis I kan forestille jer, jeg falder baglæns, og nu vil jeg vil ikke begynde at slå en baglæns koldbøt, men det der sker, det er simpelthen, jeg ryger ind og slår en baglæns koldbøt, og lander sådan her, inde på fucking stuegulvet, men jeg har poppers. Jeg har poppers i hånden, så jeg lander sådan her, som fucking Spider-Man, med poppers hævet i strakt arm. Uden at spille en fucking dråbe, mand. Ikke også? Det kan sige, ja. Klapper det. Sådan. Yes, yes. Poppers King der, så sidder jeg der. Fuck, mand. Og det første, jeg tænker, det er, hold kæft, mand. Prøv at se, mand. Ikke spildt en dråbe, mand. Ikke nogen poppers. Hold kæft, jeg spildte ikke poppers, mand. Hold kæft, jeg er glad for de poppers lige nu. Så får jeg lige pludselig den der, sådan, I kender godt det der, man bare sådan, du kan bare mærke. Du kan mærke noget øjne. Du kan mærke noget øjne i nakken. Sådan, jeg føler, der er nogen, der sidder og stiger på mig. Så gør jeg lige hurtigt sådan. Der sad hele det der stuebord og sad og kigger på Neller, der bare sad som Spider-Man med poppers hævet i vejret. Hvordan kom man ud af sådan en situation? Jeg sidder sådan lidt. Hvad fanden skal jeg gøre? Der er kun én ting at gøre lige. For satan. Det var da en værre en, den her. Nå. Jeg stiller lige min poppers der, så der kan I lige stå. Ja, dag. Hej. Niels Ros. Dag. Ja, hej. Ja. Goddag. Ja, ja, det er mig, der er nieren. Ja, goddag. Ja, ja, det er mig. Det er mig, der er ugens uundgåelig på P3 den her uge. Ja, det er godt. Den er god nok. Det var sådan, jeg præsenterede mig for hele den danske underholdningsbranche.
Satan da. Jeg lige ved at lave den igen. Baglæns koldebøt. Jamen, jeg var elendig. Jeg var elendig til at være kendt. Jeg var så elendig til at være kendt, at jeg skrev en sang om det. Og den spiller vi nu. Vil du være manden i midten, ham som alle vil se? Vil du være en stjerne, hvis man kan kalde det der? Vær knækket ind i, og stadig smil stort, når du står i spottet og skinner, mens det lige er lort. Vil du blive så mange, lave så mange? Tænk dig om, der andre laver vej. Jeg er stadig indebrændt, jeg er stadig træt af fucking pis. Jeg har fået nok af nieren, han har fået nok af niens. Der er en bagside af medaljen, jeg leder stadig efter forsiden, hvor er den han? Jeg kan ikke finde den, vader rundt i galleriet. Lover det er slut nu, hver eneste gang jeg falder i. Tag en streg til at en til. Til jeg bliver ham i kender for tv. Ham som alle tror lever sin drøm, men han lever sit mareridt og siger en bøn. Vil du være neon baby, så bare sig til. Vil du have kendt navn på dit ID? Vil du hades, vil du elskes, vader rundt i bitches og stadig være smadret indvendig. Vil du være mig, så bare sig til. Vil du have kendt fjæs på dit ID? Vil du hades, vil du elskes, smadres i din næse og stadig bøjder ned og tager den næste. Og gemme dig bag solbriller, afvise opkald hver gang nogen ringer. Frygt der ikke et problem, så længe du tror du tør det. Smil til pressen, fuck resten, det er sådan vi gør det. Når du står der, gå her, håb her. Med et temperament der ved at eksplodere. Vil du bide din negle ned til deres rødder? Ikke kuppen, din sjæl uden det bløder. Rejs hele landet rundt for at fyre op. Gå i byen efter showet, drik hyren op. Og slæb en tøs med tilbage på hotellet. Og vær alt for påvirket til at få den fjæl. Sådan jeg lever, sådan pisset det er. Jeg prøvede at vise det til jer på årgang 79. Så I har åbenbart stadig ikke fattet en fuck. Så jeg bliver ved indtil jeg ikke har andet at droppe. Vil du være neon baby, så bare sig til. Vil du have kendt navn på dit ID? Vil du helst, vil du elskes, vader rundt i bitches og stadig være smadret indvendig. Vil du være mig, så bare sig til. Vil du have kendt fjæs på dit ID? Vil du helst, vil du elskes, smadres i din næse og stadig bøjder ned og tager den næste. Jeg vil have mere af det. Og mens jeg ser det ske, hader jeg nogen gang den, som jeg er blevet til. Men hvad fanden skulle jeg ellers give mig til? Jeg er kun god til at rappe og fyre den af, så prøv at sige mig det. Jeg lever hele mit liv i managen med følelserne udenpå, for alle folk kan se dem. Alle folk ser kun, hvad de gerne vil se. I får en stjerne til, som I kan se om, hvad I vil. Hey, nej, ikke nogen papper her, bevare troen. Begge ben på jorden, har ikke lyst til at snakke med nogen. Fuck det hele, mand, jeg lever kun for næste dag. Og jeg bliver ved, bare fordi jeg godt kan lide at pisse jer hey, yeah. Vil du være neon, baby, så bare sig til. Vil du have kendt navn på dit ID? Vil du hades, vil du elskes, vader rundt i bitches og stadig være smadret indvendig. Vil du være mig, så bare sig til. Vil du have kendt fjæs på dit ID? Vil du hades, vil du elskes, smadres i din næse og stadig bøjder ned. Vil du være neon, baby, så bare sig til. Vil du have kendt navn på din ID? Vil du hades, vil du elskes, vader rundt i bitches og stadig være smadret indvendig. Vil du være mig, så bare sig til. Vil du have kendt fjæs på din ID? Hades, vil du elske, smadres i din næse og stadig bøjder ned og tager den næste. Tusind tak. Lad os blive lidt ved det der med, hvor dårlig jeg var til at være kendt. For det er fandme dårligt til. Jeg sidder derhjemme, det går pis godt. Årgang 79 stryger derudad. Tæller helvede til, der er koncerter i kalenderen. Det spiller, Niller sidder derhjemme, total rapstjerneagtig. Og så ringer min telefon, og det er min manager.
Og han ringer for at fortælle, at Se og Hør har kontakt... Nej, undskyld, ikke Se og Hør. Ekstrabladet har kontaktet ham. Og sagt, at de er besiddelse af et billede af mig, der sidder og tager kokain. Og så begynder jeg at grine. Højlydt. Som om jeg er dum nok til at lade folk sidde og tage billeder af mig, når jeg tager kokain. Så lægger jeg på. Så kommer jeg sådan til at sidde og tænke over alle de gange, der er nogen, der har taget billeder af mig, mens jeg har taget kokain. Der er sågar en enkelt gang, der er en, der har filmet mig. Så ringer jeg tilbage til min manager. Jeg siger, det kan sgu egentlig godt være, det er rigtigt. Det var det så også. Han havde set billedet nu. Og de havde Ekstrabladet havde et billede af mig, der sad ved et bord og sad fiflet med noget foran, der angiveligt skulle være kokain. Spoiler alert, det var det også. Og jeg er sådan lidt, hvad fanden skal jeg gøre? De trykker det på søndag. Det her, det var en mandag, og hver søndag, der havde, hvad du det hedder, Ekstrabladet, de havde sådan en tillæg, der hed Flash, hvor de skrev lort om kendte mennesker. Flash, og det udkom hver søndag. Så han sådan, de trykker det på søndag. Ja. Hvad fanden skal man så gøre? Det første, jeg gjorde, det var at ringe til min mor. Lige ringede, hey mor Doris, lad være med at købe Ekstrabladet på søndag. Min mor har ikke købt Ekstrabladet en dag i sit liv, hvis ikke det var, fordi hendes lille dings havde med. Altså, så hun lugtede lund med sammen. Hvorfor skal jeg ikke købe Ekstrabladet på søndag? Så måtte jeg fortælle hende. Og det var faktisk, det var det værste ved det faktisk. Det var det slemmeste sådan, ved den episode. Det var at skulle ringe til ens forældre og sige, der kom sgu lige et billede, hvor jeres lille dreng, han sidder og tager narko i Ekstrabladet. I ved nok, Danmarks mest solgte avis. Ja, okay, stille og roligt. Det bliver så søndag, og avisen udkommer med det her billede. Og jeg har ikke set billedet. Jeg har stadigvæk ikke set billedet på det her tidspunkt. Så jeg er sådan lidt meget nysgerrig. Så jeg tager kasket og solbriller i hættetrøje på. Og så lister jeg ned i Fakta og køber Ekstrabladet der. Lige støtter dem. Tak. Tak for det. Køber lige en avis der. Går hjem og slår op, og så ser jeg billedet for første gang. Og da jeg ser det her billede for første gang, der tænker jeg, okay Niels, nu er din karriere slut. Det var det. Tak for denne gang. For der sidder jeg. Jeg er i et backstage-lokal ved Esbjerg, og jeg sidder og roder med noget, der ligner kokain, og som også er kokain, i en fucking Nick og Jay t-shirt. Ikke også? Jamen fordi... Det er bare ikke det signal. Det er ikke det signal, jeg gerne vil sende til mine fans. Det er det ikke. Det er det ikke. Jeg tænker, fuck. Fuck noget lort, mand. Nå, man kan ikke gøre noget ved sådan en. Det er det, man nu til dags kalder en shitstorm. Og det kan du ikke. Du kan bare ride it off. Ride the storm off. Altså, og dagene, de går og ser og hører køber billederne af Ekstrabladet. Og trykker dem også. Og så går det først amok. Bliver det fredag. Om fredagen, der sidder jeg i et backstage-lokal i Helsingør. Jeg skal spille en koncert i Helsingør. Og der sidder jeg så og hænger ud, og så ringer min telefon igen. Og det er min turmanager. Eller undskyld, nej, ikke bare min manager igen, der ringer. For at sige, at nu de her billeder i Ekstrabladet, der siger, hør, de har medført, at der er begyndt at blive aflyst nogle koncerter. Så siger jeg, ja, okay. Så siger jeg, ja, de er ikke vilde med det signal, du sender. Så siger jeg, nej, men jeg skulle heller ikke have taget den t-shirt på. Det ved jeg fandme også godt, men... det var så ikke det. Det var så kokainen, der var problemet. Jeg var sådan lidt, okay. Har de kørt min plade? Jeg synes, jeg har gjort meget, meget stort nummer ud af. Meget udførligt igennem 13 studieindspilninger. Og understrege, at jeg tager rigtig, rigtig meget kokain. Det er åbenbart ikke det samme som at gøre det. Og ja, og da de der bliver aflyst to koncerter, og jeg husker, jeg bliver ikke... Altså, jeg bliver ikke ked af det. Jeg bliver mere sådan... jeg bliver heller ikke vred. Jeg bliver såret. Jeg føler mig udstillet. Jeg føler, at pressen, de prøver at male et billede af mig som en eller anden narkoman, der laver musik til stofmisbrugere. Og det var ikke sådan, jeg så mig selv. Så går jeg på scenen i Helsingør. Kigger jeg ned blandt publikum, så står Robert Hansen på første række. Nogle gange kan du bare ikke vinde. Du kan bare ikke vinde nogle gange. Det var sådan mig og Robert, vi lærte hinanden at kende. Det var sådan, vi blev venner. Vi havde ret meget til fælles lige på det tidspunkt i vores liv. Det var faktisk... Det var så en af de koncerter, der blev aflyst, det var på Vi Festival.
En ting, der så var meget fedt ved det, det var, at så skulle de så finde en afløser, når nu jeg ikke måtte komme. Og så valgte de min gode ven Uso. Og det synes jeg jo også, det er jo åbenbart meget bedre, ja. Meget mere moralsk og etisk korrekt, åbenbart. Apropos Uso, skal vi ikke lige spille en sang, jeg engang har lavet sammen med Uso? Det synes jeg, nu er vi Uso og sådan noget. Jamen det her, her kommer en sang, jeg engang skrev med Uso. Stor øjn, skæv i masken. Det er mit blod på flasken, og det er ude i vasken. Sur en smøgte på den, mærker mine lunger klap. Stikker tøse pigen bag barnen, rullet 100 lap. Kæfter op, alt er blæst op. Alle kan se nian for længst abort. Stue 14, det er næste stop. Så læg den næste op til mig ud på viset. Jeg savler på mig selv, for jeg er lam i hele fjeset. Jeg er blæst, ikke fucket op og rundbarberet. Den fordrukne plager kan ikke mærke sin gummer mere. Det kan kun blive værd, jeg ruller hele vejen, Bert. Giver en fuck for det, ruller helt til stregen, Bert. Ikke snak alt i ved, hey, hvor kold er jeg. Cut og dobbelt op sammen med Udollertag. Find nogle andre at hate på, vi vælter ud af klubben, råber yeah, yo, yeah, yo. Yeah, yo, yeah, yo. Det er ikke noget til en magle, baby. Yeah, yo, yeah, yo. Jeg holder, baby, yeah, yo, yeah, yo. Det er nian og udolle, baby, yeah, yo, yeah, yo. Det er ikke noget til en bagle, baby. Ikke noget til en bagle, baby. Kalling, hvorfor du er så stændig? Bare stik mig et head om penge, herfor. Hvorfor du er så stingy? Bare stik mig et head om penge, Kelly. Hvor posen hen? Læg den op og smæk den op. Herfor, hvor er posen hen? Bare læg den op og smæk den op. Yeah, yo, yeah, yo. Det er ikke noget til en bagle, baby. Yeah, yo, yeah, yo. Du ved, hvad jeg holder, baby. Yeah, yo, yeah, yo. For det er nian og udolle, baby. Yeah, yo, yeah, yo. Det er ikke noget. Nej, det er ikke noget. Yeah, yo, yeah, yo. For det er ikke noget til en bagle, baby. Det er en god sang. En god sang. Tak til jer. Lad os lige blive lidt. Lad os dvæle lidt ved tiden, hvor det gik godt for Nella. Hvis der er nogen af jer, der er snydt og læst lidt foran i historien, så ved I godt, det bliver ikke ved med at gå godt for Nella. Men det gør det lige nu. Så lad os tage en til de historier, og lad os godt også lige tage det elegante skift. Jeg kan godt lide, I fanger den lynhurt. Der skal vi lige klap. Der skal vi lige hjælpe Niels med en lille klapsalve. Okay. Jamen, jeg udgiver en plade mere, som også går rigtig godt. I 2006, der udgiver jeg en plade, der hedder Antihelt. Den går direkte ind på den danske albumhitliste. Og ender også med at sælge rigtig meget. Jeg kan ikke huske for meget. Men lad mig så tage jer med tilbage til efteråret 2006. Antihelt ligger nummer 1 på hitlisten, og om aftenen, der skal jeg spille en udsolgt koncert i Pumpehuset i København. Og jeg sidder derhjemme i min lejlighed og hænger ud, inden jeg skal ind til show. Og jeg sidder sammen med min kæreste. Når jeg har fået en kæreste, når jeg er blevet rapstjerne, så var der sgu en, der gad at være kærester med mig. Ja, ja. Sådan. Ja, ja. Så mig og min kæreste, vi sidder derhjemme og hænger ud, og så sidder vi sammen med min gode ven P.
Min gode ven P, han er kommet hele vejen her fra Aalborg og er taget til København sammen med sin kæreste, kommer over for at se mit show. Så vi sidder også fire og hænger ud hjemme i min lejlighed og altså totalt rapstjerneagtig og drikker bajer og hænger ud. Skal til show. Og så ringer det på dørtelefonen. Nej. Og så går jeg ud, siger goddag. Og så er det fucking Johnson. Det er Johnson. I kender godt. Kender I ikke Johnson? Gud gør I dig så, mand. Præcis. Det er Johnson. Og det er Johnson. Han kan godt lige kigge forbi. Altså, Johnson kiggede forbi, for helvede. Altså, det er det, han gør jo. Det ved jeg godt. Så Johnson kigger forbi, og han kommer ind, og vi sætter os ned. Nu er det totalt rapstjerneagtigt. Sidder og hænger ud. Og så min kæreste og jeg. Vi er nået til det tidspunkt i vores forhold, hvor vi er sådan lidt, skal det være os to, og skal vi måske flytte sammen? Så vi har købt en kat. Jamen det er, hvis der er nogen af jer, der er ny i forhold, så det er, hvis I lige skal finde ud af. Køb en fucking kat. Altså, katten er død, men vi er stadigvæk gift, så det, der er noget der. Jo. Den lille Bianca-mis, og den ligger sådan der. Den ligger og fiser rundt sådan ned mellem vores stole. Det gør sådan nogle kattekillinger, leger med ens fødder og sådan noget der. Og så på et tidspunkt, så Mark, altså Johnson, det er hans rigtige navn, det er Johnson også. Han hedder fucking Mark Johnson. Mark, han skal på et tidspunkt, I ved nok, hvis man sidder på en stol, og man lige skal rykke den 20 cm i den ene side, og man er lidt doven, så gør man sådan. Det kender jeg godt, det trick, ikke? Så det ene stoleben, de ryger ned over Bianca-missens lille pot. Ja, jo, fandme så. Lige ned på poten. Og katten siger, meow, og spænder ind på soveværelset. Og Mark løber efter, den er også, shit, undskyld, kat, homie, der er fandme. Og jeg løber efter, hvad fanden sker der med katten der? Og så kommer vi ind, og så katten, de hårfører sådan en katte. Han sidder bare ind på soveværelset, det er stille. Kigger lidt op på Mark, der er sådan. Katten er cool, mand. Den kan godt holde til lige at få sådan 70 kilos gangster-rap ovenpå, så der er ingen problem, ingen problem. Katten har det godt. Alle er glade. Vi tager afsted til pumpehuset. Vi kommer ind til pumpehuset. Jeg spiller en brav af en koncert. Og efter koncerten, så begynder mig og P at feste som fucking rapstjerner og deres venner. De fester. Og P, han har været så elskværdig at tage noget MDMA med fra Aalborg. Ja, noget dejligt aalborgensisk MDMA. Til dem, der ikke ved det. MDMA, det er et meget kraftigt euforiserende stof, som man bliver rigtig bimlet i kysen af. Og mig og P, vi har fået døbe rigtig, rigtig godt i posen den aften. Vi er blevet fucking bimlet op. Så vi kommer hjem til min lejlighed klokken lort om morgenen, og da jeg åbner døren ind til lejligheden, der er det første, jeg ser, det er katten. Den ser ikke ud til at have det godt. Den, altså kravler, det er sgu ikke sådan helt det rigtige ord. Altså jo, den, altså, den slæber sådan nærmest bagpartiet efter sig. Hen ad gulvet, mens den siger, meow, meow, meow. Og jeg siger, hold da kæft, mand. Der er fandme noget galt med katten. Den er helt galt med katten herinde, mand. Hold da kæft, den har det fandme ikke godt, den kat der. Og min kæreste, Asal, hun er ikke til narko. Hun gider ikke narko. Men hun er blevet rigtig, rigtig, rigtig fuld. Så hun er sådan en helt vild følelse. Sådan, min kat er ved at dø, min kat er ved at dø. Og jeg er på fucking narko, så jeg tænker, fuck, katten er ved at dø. Altså, jeg må gøre noget. Så må jeg fandme gøre noget. Nu må jeg sabende vise, at det her forhold og den her kat betyder noget for mig. Nu skal jeg sabende danse med. Så har vi sådan en. Fordi så tænker jeg, så må vi tage til en læge. Så må der en professionel, der må tilse den skide kat der. Så hvis til lægen med katten, så har vi sådan en transportboks, som katten skal ind i. Det vil de ikke særlig gerne, sådan katte. Dem kan de ikke lide at komme ind i. Så jeg begynder at stå og bøvle med den der kat. Og der vil jeg godt lige sige, der vil jeg godt bare lige sige til jer. Hvis I nogensinde står i den situation, at I skal putte sådan en kat ind i en transportboks, så lad være med at tage et gram hård narko lige inden. Fordi det besværligt gør processen. Det besværligt gør processen. Men jeg får bukseret den der skide kat ind i den her transportboks. Og så ved jeg ikke hvorfor. Jeg kunne sådan set bare være taget alene på dyrehospitalet. Men jeg synes, det er sådan en mission, vi alle sammen skal få. Kom! Ud i taxaen! Vi skal redde katten! Så alle fire mennesker ud i den der fucking taxa, og så er stadig ud til fucking dyrehospitalet ude i Valby klokken lort om morgenen der. Jeg vælter ind på dyrehospitalet i Valby klokken 8 om morgenen med øjne på størrelse med tekop og en kæb, der hænger ud over skulderen. Svingende en transportboks, der siger, Mæh! Går jeg ind til disken. Stiller jeg transportmøg på disken. Kigger på den rette dame. Min kat er ved at dø.
Så den rigtig søde dame, hun siger, ja, hvis du lige udfylder den her formular og tager plads derovre, så kommer der ind og kigger på din kat. Så går jeg over og begynder at udfylde den der formular. Der vil jeg godt lige sige igen, hvis jeg nogensinde finder jer den situation, at I skal udfylde en formular på et dyrehospital, lad være med at tage et gram hård narko lige inden. Det besværliggør processen. Vi får udfyldt det der lort, og jeg går op med den der sædel, så sidder vi og venter et kvarters tid, eller vi kan have siddet der 3 timer, jeg aner det ikke. På et eller andet tidspunkt, så kommer en ud og siger, ja, så er vi klar til at kigge på din kat. Og så kommer jeg ind på den der fucking operationsstue med lys over det hele. Så er der sådan en metalbord, rustfri stålbord der, ja, hvis du prøver at sætte katten herop. Og der fandme, sådan en kat, de vil kræfte dem heller ikke ud. Og så skal jeg uden nogen bøvle med at få den ind, så vil den kræfte dem heller ikke ud igen. Så jeg nærmest hælder katten ud, sådan på. Kigger på dyrlægen, gentager mig selv. Min kat er ved at dø. Ham der dyrlægen, han kigger på mig. Kigger på katten. Kigger på mig. Kigger på katten. Sådan som om han står og vurderer sådan, hvem har egentlig taget mest brug for akut hjælp lige her. Har vi en adrenalinsprøjt derude, hvis det går helt galt der, altså. Så undersøger han katten lidt. Den kravler rundt der på hans bord der. Undersøger han sådan lidt, står lidt og kigger lidt på mig, så siger han, prøv at homie, nej, det siger jeg selvfølgelig. Jeg blander altid Johnson og dyrlægen sammen, det er hver gang, jeg skal fortælle den fucking historie. Selvfølgelig siger han ikke, prøv her, homie. Det gør han ikke. Han siger, Niels, din kat er ikke ved at dø. Ah! Nu har jeg ikke set mange døende katte i mit liv, men satan mens på sådan her, jeg kunne forestille mig, at det ser ud. Ej, siger han så, Niels, din kat, den er ikke ved at dø. Den er i løbetid. Der vil jeg godt indrømme, at lige der, lige det øjeblik, der vil jeg fandme godt nok ønske, at jeg satte mig noget mere ind i katte, før jeg har fået en. Jeg vidste ikke, de kom i løbetid. Jeg vidste ikke engang, det var en hund. Hvis jeg fucking vidste, det var noget, der kostede mig 2500 at finde ud af min kat, der var liderlig. Det var kraftedeme ikke money well spent, man. Oh ja. Nå, lad os spille noget mere musik. Jeg lover jo, at vi skulle spille noget nyt musik. Og det skal vi også. Jeg har lavet noget musik her på min ældre dag. Og det vil jeg gerne spille for jer. Det er en sang, som jeg ikke har skrevet alene. Den har jeg faktisk skrevet sammen med de her to flotte fyre, der sidder herovre. Så det her, det ville sgu da være et rigtig, rigtig godt tidspunkt at præsentere dem på. Er det ikke rigtigt? Så mine damer og herrer, ved min side herovre, en af de flotteste og en af de sødeste fyre, jeg kender i hele verden. Mine damer og herrer på guitar og kor, Heine Kotfitz! Og herovre ved den anden side, en af mine bedste venner og yndlingsmennesker i hele verden, den henrivende og smukke Eikur Kotfitz på guitar, bas og ukulele og kor. Og en tredje marker har faktisk også været med til at skrive sangen. Det er en af vores rigtig gode venner, som hedder Rick E., og han står og gemmer sig dernede bag ved lydpulten, så giver også lige ham en kæmpe hånd. Og så lad os sgu da fucking spille den fucking sang. Det her, det er en sang, der hedder Lidt ved siden af mig selv. Virkeligheden brænder i min hals, og alt hvad jeg har gjort, det ender galt. Men lige nu, der skider jeg på alt, og må ligge lige her. Lidt ved siden af mig selv. Lidt ved siden af mig selv. Virkeligheden virker lidt forkert, og verden udenfor gør mig genet. Men lige nu skider jeg på hvad der sker. Lad mig ligge lige her. Lidt ved siden af mig selv. Lidt ved siden af mig selv. Jeg ved hvor det ender hen. Bare hæld det på. Jeg
jeg lever lidt endnu. Lige meget hvad der sker, jeg tror ikke jeg kan stå, jeg tror ikke jeg kan gå, jeg tror bare jeg ligger lige her lidt ved siden af mig selv, lidt ved siden af mig selv. Virkeligheden banker i mit hoved, for herre svarer ikke sin telefon. Men jeg gider alligevel ikke snakke med nogen, så lad mig ligge lige her lidt ved siden af mig selv, lidt ved siden af mig selv. Jeg ved hvor det ender hen. Jeg lever lidt endnu. Lige meget hvad der sker, jeg tror ikke jeg kan stå, jeg tror ikke jeg kan gå, jeg tror bare jeg ligger lige her lidt ved siden af mig selv, lidt ved siden af mig selv. Sollyset kæmper desperat på at slippe ind igennem sprækkerne i lanet, der er mit gardin. Og fuglene de kvider lige så snart jeg slår øjnene op og ser, at det er dag igen. Fuck det hele, bare hæld til på, jeg lever lidt endnu. Lige meget hvad der sker, jeg tror ikke jeg kan stå, jeg tror ikke jeg kan gå, jeg tror bare jeg ligger lige her. Bare hæld til på, jeg lever lidt endnu. Lige meget hvad der sker, jeg kan ikke fucking stå, jeg kan ikke fucking gå, jeg tror bare jeg ligger lige her lidt ved siden af mig selv, lidt ved siden af mig selv. Tusind tak. Tak skal I have. Da jeg sad sammen med min booker og sådan planlagde det her show og lavet tidsskema og sådan noget, så sagde han, skal der være pause? Og så sagde han, nej, jeg tager ikke coke længere, hvad fanden skal jeg med en pause? Men det kan være, der er nogen af jer, der gør det, så nu er der pause, vi ses om 20 minutter, god pause!